Rigtig hjertelig velkommen alle sammen på denne smukke sommer eftermiddag i Aarhus. Det er en skam, patienterne er trukket for. Jeg tror, de bliver åbne, når vi er færdige til allersidst. Så I kan se, hvor smukt det egentlig er ned i parken. Det er en stor glæde at byde velkommen til den her lægevidenskabelige kandidatafslutning ved Health Aarhus Universitet, som vi kalder os nu. Jeg er glad for, at så mange har mødt op for at fejre hovedpersonerne, der sidder herovre til højre. Det er, nu kommer Peter på lige om et øjeblik, og nu er jeg på nu. Vi sad lige og snakkede om det. Den her dag, hvor man bliver læge, det er altså en begivenhed, man aldrig glemmer. Man sidder på plejehjem og tykker blødt brød stadigvæk, og så kan jeg stadigvæk huske, dengang man blev læge. Det er en stor dag. Hele seancen her i aflagen bliver overværet af lidt over 400 personer, og vi streamer som sædvanligt live, så folk, der måtte have pårørende i Langbordistan, at de også kan følge med. Vi lægger så også hele seancen ud på vores alumneportal, der hedder Gerda, opkaldt efter den første alumne ved Aarhus Universitet. Hun hed Gerda. Velkomsten den retter sig selvfølgelig først og fremmest mod jer, de nye læger. Det er jer, der er hovedpersoner i det her teater, vi har i dag. Men det gælder også de mange pårørende, der er mødt op i dag. Selvom det er jer, der har læst og læst og læst og læst og læst, så var I ikke kommet så langt, som I er kommet i dag, uden at der har været en kæreste eller en husbond eller nogle forældre eller nogle andre, der har støttet op omkring. Så I skal have stor tillykke osv. Jeg ved, der er et bagland, I også er nødt til at takke selv, og som er en af årsagen til, at I kan sidde her som nybagte læger i dag. Eller jeg er, I er faktisk ikke læger endnu. I skal lige sige goddag til mig lidt senere, og så derefter er I officielt læger. En særlig velkommen skal lyde til dagens festtaler, Peter Kortrup Geisling, der sidder hernede og er spændt, og som siger, at han har déjà vu fra dengang han var her for nogle år siden. Vi tager i dag afsked med et hold på kun 87 nye læger, som skal aflægge deres ed lidt senere i dag. Og jeg vil bare lige starte med at sige rigtig hjertelig tillykke med veloverstået eksamen. Grunden til, at I kun er 87, det er, at vi er i gearskiftet mellem den gamle ordning og den nye ordning. Vi plejer faktisk at være tæt ved 200, men det er sådan en lille espresso-version, vi skal have i gang i dag her, af nogle rigtig, rigtig gode kandidater, der skal ud. Der er også to tidspunkter om året, hvor det er altid sjovt at være dekan, men der er to tidspunkter på året, hvor det er rigtig sjovt at være dekan. Det er, når jeg to gange om året tager imod op mod et antal, der er let stigende, omkring 250 nye medicinstuderende, der simpelthen kommer meget, meget glade og spændte og forventningsfulde, fordi nu skal de starte på et rigtig, rigtig spændende studie. Det er en af de ene gange, hvor det er rigtig sjovt at være dekan. Et andet tidspunkt, det er sådan en dag som i dag, hvor man står over for stadigvæk nogle glade, spændte, forventningsfulde og dødtrætte kandidater. Det varmer et gammelt dekanhjerte som mit, både at være i den ene og den ende af fødekæden. Og jeg synes simpelthen, det er vidunderligt at både tage folk ind i den ene ende af uddannelsen og sluse dem ud i den anden. Jeg håber, I har haft nogle rigtig, rigtig gode år ved Aarhus Universitet, og vi er meget glade for, at vi har måttet have jer den tid, og jeg er sikker på, at I har gennemgået en meget, meget vigtig del af jeres liv, og I har gennemgået en ekstrem personlig udvikling. Den første melding, jeg vil sige til jer, det er, at der bliver snakket meget uddannelsesmæssigt set om relevans, og kan man få arbejde og kvalitet og alt muligt andet. Lægeuddannelsen ved Aarhus Universitet, den opfylder det hele. Der er brug for jer derude, og I går i gang med jeres videreuddannelse lige om et øjeblik. Det skisma, I vil møde, det er, at I er fyldt op med en hel masse ballast af teoretisk art overvejende. I skal ud nu og i gang med jeres kliniske basisuddannelse, og jeg tror, I vil erfare, at det er et wake-up call. Jeg taler af egen erfaring. Jeg husker meget, meget detaljeret mit første halvår som nybagt læge. Det var ikke særlig sjovt, fordi man skal forbinde det her med, at man har meget, meget stor teoretisk viden med at bruge den ind i noget, der tit minder om Fredericia Hovedbanegård. Andre læger, sygeplejersker, patienter, der kommer ud og ind osv. Det er ikke som at sætte sig ned og læse til eksamen 6 dage eller 6 timer og 8 timer. Det er noget helt, helt andet. Men I skal ikke fortvivle lynhurtigt, som I kommer i gang, så finder jeg ud af, hvordan I kombinerer den der meget, meget store teoretiske viden, I har med og kan anvende den i praksis. Det er enormt spændende, men hårdt. Som I lidt var inde på før, så tilhører I en overgang, der har rigtig, rigtig gode fremtidsudsigter. I bliver efterspurgt mange forskellige steder. Der er fortsat lægemangel på sygehusene, særlig grad i almen praksis. På universiteterne der efterlyser man rigtig, rigtig gode undervisere, rigtig gode forskere.
Og der er som end også brug for jer i lægemiddelindustriområdet, og der, hvor der er behov for læger til at drive blandt andet den nuværende regerings vækstplan, hvor der skal være forskning og innovation af højeste klasse. Så, og så til sidst skal jeg sige, at videreuddannelsesstillingerne er faktisk øget de sidste par år. Så det er altså meget, meget svært at spore om fremtiden, men lige i jeres tilfælde, der kan jeg altså ikke blive særlig pessimistisk. I går ud og skal nok få job, og det skal nok også være et spændende job. På Health her ved Aarhus Universitet, der går vi rigtig meget op i, at lægeuddannelsen hele tiden skal gøres bedre. Jeg har allerede berørt, at vi har med den nye uddannelse, vi er ved at rulle ind, sørget for, at der kommer en endnu bedre sammenhæng mellem teori og praksis. Det, der kommer til at ske med den nye uddannelse, vi startede for et par år siden, det er jo, at man allerede fra alle 6 semestre på kandidatuddannelsen er ude i klinikken. Det vil sige, at man bliver faktisk betragtet som yngste læge i flokken igennem en 3-årig periode. Og det tror jeg altså er det rigtige måde at gøre det på, og det er det eneste sted i verden, man gør det på den måde. Så altså sammenhæng mellem det basale og når man skal ud i det virkelige liv. En anden ting det er, at vi meget, meget gerne vil have, at så mange af jer kommer igennem. Og der ved jeg også godt, hvis jeg følger lidt med i uddannelsespolitik, at der er mange uddannelser, hvor folk springer fra osv. Vi har en gennemførelsesprocent, der er langt over 80%, og det er altså helt exceptionelt. Men det er fordi, det er en flok dedikerede, dygtige, kloge hoveder, vi tager ind i den ene ende, som så er endnu mere, lidt ældre i hvert fald også, og lidt klogere i den anden ende. Der må gerne grines lidt. Et tredje mål, det er så selvfølgelig, at vi skal have et godt studiemiljø. For som jeg sagde før, de her 5, 6 eller 7 år, I bruger på lægestudiet, det er også noget, der kommer til at danne jeres liv og tankegang resten af jeres liv. Og når vi spørger ud i blandt jeres studerende, hvordan det går, så er helt over 90% er altså meget, meget tilfredse med det studiemiljø, der er. Og der er også alle mulige andre aktiviteter, fredagsbar, revyer, name it, SMS, og det, som er studenterorganisationen osv. Det med revyen kommer jeg tilbage med til lige om et øjeblik. Nogle af jeres fremtidige forpligtelser som læge, de er jo nedfældet i det her traditionsrige lægeløfte, som I senere skal aflægge over for mig, hvor I så officielt er læger. Det løfte, det er jo indført i 1815, og det hviler på den hippokratiske ed, der er helt tilbage fra det 1500 før Kristi fødsel. Så det er noget gammelt noget, men jeg mener stadigvæk, det holder vand, og det skal jeg lige prøve at komme ind på. Man diskuterer nemlig fra tid til anden, om det her lægeløfte er noget gammel sniksnak. Men jeg synes faktisk, I en periode, hvor der stadigvæk er, lidt afhængig af hvilken regering vi har, nogle vinde, der siger, at der skal være en øget privatisering. Der er mange firmaer, der tilbyder sundhedsforsikringer til deres ansatte. Der er brug af privathospitaler. Og måske også en tendens til, at de bedste bemidler, de kommer forrest i køen, så mener jeg faktisk, det er relevant at se på de nøgleparametre, der er i lægeløftet. Så jeg er altså meget, meget glad for, at man nogle gange udfordrer lægeløftet, om det holder. Jeg mener, det holder vand, og jeg er helt sikker på, at i en periode, en tid, hvor lægerollen er under pres, at der skal man i særlig grad læne sig op af de grundelementer, der er i lægeløftet. Jeg vil bare lige afslutningsvis sige, at uden at gå ind og være partisk, så er jeg faktisk meget, meget glad for, at den tidligere sundhedsminister under den her regering, Astrid Krag, og også den nuværende minister, Nick Hækkerup, at de er meget, meget fokuseret på ulighed i sundhed og sygdom, og særligt, at der er en særlig fokus på det psykiatriske område. Det er meget, meget vigtigt, og det er noget, jeg synes i hvert fald, der linker tilbage til hovedelementerne, grundtankerne i lægeløftet. Det har jeg også sagt til de to ministerer, så smiler de selvfølgelig og er glade, men jeg synes virkelig, det er godt gået. Endnu en gang så vil jeg gerne ønske jer tillykke med veloverstået eksamen. Jeg vil ønske jer held og lykke med jeres videre uddannelse og jeres videre færd. Og så endnu en gang sige tak for, at vi måtte bruge ikke de vigtigste, men nogle meget, meget vigtige år af jeres liv her på Aarhus Universitet. Med de her initiale ord fra min side, så vil jeg gerne give ordet over til dagens højdepunkt. Jeg ved ikke, om det er Peter eller den studerende, men det kan I lige snakke om bagefter. Et af de rigtig store højdepunkter, nemlig at en repræsentant for de nyuddannede læger, kan med Jonas Frank Olesen skal holde en tale og fortælle, hvordan det har været at læse på Aarhus Universitet. Og Jonas kan med, det lyder godt, ikke? Værsgo at træne af mig.